alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en 10 ting, I ikke vidste om mig og Casio. Og lad os egentlig bare komme i gang. Den første ting, det er, at jeg er lacto-veganer. Til dem, der ikke ved, hvad en lacto-veganer er, så er det en, der spiser. Til dem, der ikke... Nej. Og til dem, der ikke ved, hvad gelatin... Nej! Og til dem, der ikke ved, hvad en lacto-veganer er, så er det en, der ikke spiser gelatin og kød, men spiser mælkeprodukter. Nummer 2 ting. Den første uge, vi havde Kalle var... Den første uge, vi havde Kalle, var vi ikke sikre på, at vi skulle beholde ham. Nogle dage var han doven, og nogle dage var han frisk, så det var aldrig helt til at vide med ham, men det er blevet meget, meget bedre nu. Ting nummer 3 er, at jeg har en lille miniatyrpony på 83 cm. Han hedder Matteo Svalebjerg. Ham bruger jeg til tricks og hygge. Ting nummer 4. Jeg har reddet i 5 år. Nummer 5 ting er... Den første pony, jeg havde, han hed Charlie. Ham lånte vi. Han var brun på 1 meter og 10 cm. 6. ting er, jeg har en hund, 2 marsvin, 7 kaniner og 2 ponyer. I alt 13 dyr. Nummer 7. Min livret er veganske skinkesnitsler. Jeg kan lige sætte et billede ind af det her et eller andet sted. 8. ting. Mit fulde navn er Sofia Puls Andersen, og Kalles fulde navn er Daugårds Casio. 9. ting. Jeg har fødselsdag den 24. oktober 2006. Ting nummer 10. Kalle har engang hed Safir, men da han kom til sin 3. ejer, der blev navnet ændret til Daugårds Casio. Og det var sådan set alt for denne video. Håber I kan lide den, og vi ses i næste video. Hej!